Je voulais une coquille comme ça. Ça va me couler ça. Cheat. Die tappt. Die tappt. Er der gang i en event? Yeah, oh, der røg lige en torch. Yeah, hun er død. Så står det lidt. Jeg skal bare lige se, om de har en brosje. Det har vi. Jeg vil have lov til at jumpe dem op. Teleport. Og I skal lige have jeres ting ind.